Hej. Jeg har tænkt mig, at jeg vil lave en lagkage. Og jeg vil lave en lagkage, fordi at det er til min mor. Hun har snart fødselsdag. Hun har lavet mad til mig og madpakker til mig hele min barndom. Så nu tænker jeg på, at jeg vil være sød ved hende. Hvad laver du, mand? Vi laver lagkage. Ja. Så er det, hvad der skal i den lagkage. Og der har jeg fundet 3 æg, og jeg har delt dem i ægblommer og i hvidere. Og her har vi noget kartoffelmel. Og så har vi noget rigtig mel. Og noget sådan decilitermål her. Og så noget bagepulver her. Nej, jo, bagepulver, jo. Og så skal de her hvide lige piskes. De skal blive helt stive. Og hvis de er rigtig stive, så kan man vende bunden i vejret på skålen. Uden at falder ud. Hvis vi er heldige. Kom nu. Så er nogle der ikke videre der. Og så skal man kun vende bunden i hver pumpe. Vi prøver. Ups. Jo, det lykkedes. Yes. Ja, det var det. Indtil videre. Ja, så har jeg fået rørt det hele op, og der bliver sådan en lille klat derud af det. Sådan en lille klat dej her. Jeg skal ned i den der form der, og så skal det ind i ovnen og bage. Vi prøver. Dut. Ej, mand. Se noget fedtestads. Sådan. Nå. Det sviner der godt nok ikke en lagkage på den her. Men det er det til. Nå, det er nok godt nok. Sådan. Så. Lagkage på ind i ovnen med den. Farvel. Så. For helvede, jeg kan ikke have sukker i det dej. Nej, mand. Nej. Hvad gør jeg? Jeg vil ikke have en lagkage uden sukker, altså. Det er nok godt nok. Ja, og imens at den bager derinde, så skal vi lige have lavet noget kagecreme. Og der er en pose her. Ned med det. En skål. Og så skal der bruges 2 dl mælk. Michael? Ja. Hvad laver du egentlig? Ikke noget. Ja, jo, det laver du hos min mor. Nå, okay. Se 2 dl mælk hernede. Og så rører man lige rundt. Og så skal det lige stå sådan. Så bliver det så dejlig creme, som skal ind i lagkagen. Når nu lagkagen er bare færdig. Ja.
Always had that little drop of gold.